Hej min krydstogtsven. Jeg prøver hurtigt svare på din spørsmål. Kom med en pris. Jeg ikke kom med nogen pris, fordi jeg vidste ikke, hvilken er din ønske, hvor ønsker du fra krydstogt. Jeg kan ikke sælge til dig noget krydstogt. Jeg viser dig, hvor kan du få det billigste krydstogt fra leverandør, og du får rabat fra krydstogtsklub, fordi du er krydstogtsklub medlem. Du får 25% eller mere rabat til din krydstogt, men jeg kan ikke sige dig nogen priser. Det priser stiger fra $300 til $300.000. Det er flere forskellige priser, og det er flere forskellige rutes. Jeg vidste ikke din ønske. Det jeg vil snakke hver individuelt med hver person, som vil gerne rejse på krydstogt. Det er det svar. Vil du gerne lære mere om krydstogt, selvfølgelig send mig en besked. Jeg sender dig invitation til krydstogtsklub, der du ser alle priser, og der du opfylder alle dine ønsker. Vi ses på krydstogt.